Hej og velkommen til TV-avisen her på DR1. Kommer snart. Ja, okay. Her i TV-avisen i dag, der skal vi høre om broccoli, blomkål, tomat. Undskyld, det er min intro. Her i dag, der skal vi høre om Taliban-krigene nede i Talibanland. For talibanerne, de laver Taliban-kriser rundt over i hele landet. Og så skal vi så også... Jeg skal så sådan tisse. Jeg kom vel. Oh my god, der er stadig sne. Har du stoppet? Nej. Okay. Ja, vi skal videre. Så skal vi så til at ind på, du må ikke kigge i mine papirer. Så skal vi så til ind og se nogle rigtig clips fra en video, der hedder Hvem ting råber 2. Det er sådan, nej. Ej, jeg kan sgu ikke huske det. Det må stå på den anden side. Fy for helvede, går du med pigesukker? Ja, det gør jeg. Jeg så din papir. Det er min papir! Okay, i dag, der skal vi skal give dig en kigge på YouTube, hvad for nogle åndssvage videoer, der er lagt ind. Okay, om lidt der får vi at se en video, der hedder En lille fed dreng prøver et skræmmende spil. Imens skal vi lige se noget Totally Spice. Vi skal lige se noget Totally Spice. Jo, ja, vi ser bare lige lidt Totally Spice. Det er noget dårligt noget, som der er nogen, der har lavet. Og det er godt nok dårligt lavet, men så ses vi. Nu skal vi se de der videoklip egentlig. Det, lige om lidt har jeg sagt, så slap dog af. Take it easy. Come on. Okay. Hallo. Skal vi snart ind og se den grimme lille fede dreng? Hold nu mund. Men ja, det skal vi. Se, det er film. Ja, vi skal snart se den lille fede dreng, der bliver skræmt af et lortespil. Kommer den video aldrig, eller hvad? Jeg vil bare se den grimme lille dreng. Forstået? Sejt.
er det også godt utroligt. La la la. Må jeg lige lide den der? Nej. Du skal filme. Nu skal vi snart ind og se den klamme, lille, fede, mærkelige dreng, som ser... Ja, nu har du fundet et rum. Nu skal vi hen. Skal I bare filme den? Nej. Hvad skal jeg så? Jeg vil se den lille grimme dreng. Ellers så dør jeg jo bare. Kan jeg ikke det? Oh my god, jeg har nært det. Pinligt. Pinligt. Jeg vil se den video nu. Jeg vil se den video nu. Frederik, giv os den nu. Ja, vi bliver så nødt til at lave den. For at se den lige om lidt. Juppie. Okay, nu skal vi om lidt se den lille, tykke, gigantiske, fede dreng, som Ja, vi ved det godt. Her ser jeg så den lille, fede dreng, der spiller et videospil. Og så lidt senere sker der noget helt vildt uhyggeligt. Synes han. Ja, synes han. Why can't I touch this? Så, nu kommer den snart. Ja, det kan jeg så virkelig åndssvagt. Og nu går vi så videre til næste kapitel. Farvel. Nej. Jo, farvel. Nej, goddag.